Hej derude, og velkommen til Purple Reviews. Jeg har i dag en juice beskrivelse til jer, en juice jeg har fået tilsendt, hedder det, fra SMQ Weber. Og det er nummer 2 i den her C-serie af de tre piger. Men i dag der er det så Clarissa, at vi skal kigge på. Yes, Clarissa. Jeg har der består af tre med Clara og Claude også. Men skal lige hurtigt sige, det her det er jo i en serie, eller i en kategori, der hedder Extreme Wave. Og den er altså baseret på 90 VG og 10 PG. Så det skal man lige være klar over. Det er et køligt frisk pus af forskellige bær og citrus. Med hovedvægten lagt på solbær og skovbær. Så ja, jeg synes vi skal hoppe ud i det. Sat min fumo op med en dualcoil og med mesh. Vandet på 0,5 ohm og 40 watt. Så lad os se, hvad den siger til det. Og i hvert fald vil jeg sige på den, det er altså det er citrus. Hold nu op. En overbygning af citrus, sådan vil jeg sige. Og så slutter den af i en skovbær. Sådan en skovbærsmag. Citrusen, den synes jeg faktisk, den er fremtræden i den. Og så solbær synes jeg ikke, jeg kunne smage så meget af, må jeg indrømme. Men i hvert fald skovbæren, den er fremme til sidst på den. Ja, så den er der. Jeg hopper over i en Kankas Optank Mini, sat op med en ABA-del, landet på 0,6 ohm og 22 watt. Og det er jo altså en høj VG, men rimelig store juicehuller i den, så lad os se, hvad den siger til. Citrusen er også, den er fremme i den her også. Og så slutter den af den der skovbær der. Ja. Synes heller ikke at finde smagen solbær så kraftig ved den her. Det er citrusen, og så den der, altså en glidet citrus, vil jeg kalde det. En citrussmag, og så går den over, også i slutningen til skovbæren. Sagtens tankes. Ingenting der. Ingen problemer. Jeg giver den også lidt varme, så jeg har sat min Twisted Misses op med en dual coil, lavet Nichrome, for at give den et hurtigt punch. Og vi starter den på, lad os sige, 60 watt. Så lad os, den lander på 0,26 ohm. Ja. Yep. Citrusen er også på der, og den også slutter den af i skovbæren, så den er faktisk ret ens over alle tre. Jeg har ikke nogen videre smagsforskel fra den ene til den anden, heller selvom den får nogle
får noget varme. Så den fungerer på alle tre med samme smag i hvert fald. Sat jeg den op på 80 watt. Bliver den en lille smule sød i det, til sidst på afslutningen på den. Der forsvinder skovbæren faktisk lidt. Den går over og bliver en sød for citrusen. Citrusen kommer lidt mere frem, når den kommer op på 80 watt. Og så slutter den af med sådan en blid sødme til sidst. Men jeg synes skovbæren, jeg får heller ikke solbæren sådan frem på den her. Men og skovbæren den forsvinder faktisk en smule. Det er mest citrusen, der kommer frem, når den får noget varme. Og så slutter den af med en sødme til sidst på den. Så hvis man vil have den der lidt skovbærsmag til sidst, så skal det ikke have fuld knald på. Jeg napper den her og slutter af. Så, men ja, lad os se. Det var Clarissa. Så er man til en juice, synes jeg i hvert fald, med en blid overtone af citrus, og så med en afslutning af skovbær. Så er det den her. Clarissa. Så jeg vil slutte af og blot sige, ha' det godt derude, og op med dig.